Jeg vil gerne vise hældningskoefficienten A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og for at bevise, at det her udsagn er rigtigt, så kender jeg den lineære funktion, altså forskriften af den lineære funktion, som er y er lige med a, x plus b, og vi skal huske, at der er gange mellem a og x, bare for en sikkerheds skyld. Og for at bevise det efterfølgende, så tager vi udgangspunkt i 2 punkter i en linje, nemlig en koordinatsæt x1 og y1, og x2 og y1. Og det skal også lige siges, at a og b er konstanter, hvor x og y er variabler. Og a, det er som sagt hældningskoefficienten, som er linjens hældning, og b er skæringspunktet med y-aksen. Og x er den uafhængige variabel, hvor y er den afhængige variabel. Og så herefter så bruger jeg så min forskrift til at udregne beviset, og så har jeg bare lagt nogle mærker, fordi det er nødvendigt for beviset efterfølgende. Altså y1 er lige med ax1 plus b, nemlig det samme her. Og her skal jeg være opmærksom på at isolere b, som jeg har gjort på næste linje. Og det har jeg bare gjort ved at sige ax1. Det har jeg sat over på den anden side af lighedstegnet. Og når jeg gør det, så skal jeg huske at ændre fortegn, som så er minus, fordi der er sådan et usynligt plustal her. Det vil sige, at y1 minus ax1 er lige med b. Og det gør jeg ligeledes med y2, som er det samme. Herefter så sætter jeg så y1 og y2's ligning, eller de her op mod hinanden, nemlig at y2 minus ax2 er lige med y1 minus ax1. Og her, der kan jeg lige lave en smart ting, for at det hele skal gå op. Altså, jeg sætter alle x'erne på den her side, på den venstre side, så det lyder, at ax2 er det samme som minus ax1 er lige med y2 minus y1. Og her så laver jeg lige en parentes som den, det gør jeg ved den næste linje. Er lige med, eller ja, prøv lige at stoppe den lige, stop den. Fortsættes. Dernæst samles vi led, hvor x indgår på venstre side, som jeg så har gjort her. Det er jeres venstre side. Ja, og herefter sættes a uden for en parentes, altså at y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Og for så at finde a, så vil jeg gerne, jeg vil gerne isolere a. Det gør jeg så bare ved at sætte det her udsagn på den anden side af lighedstegnet. Det gør jeg bare ved at dividere over, fordi der er et usynligt gangetegn her, som så er x2 minus x1. Og nu skulle beviset meget gerne være bevist, hvis det her ligner det samme som det her. Så det er lige med a. Er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Kan du mening? Ja, men du skulle bare lave en helt ny sætning. Har du stoppet? Stop! Kom.